vi går jo i det store område, der har været Forsvarskommandoen gennem mange år siden 50'erne. Nu har vi så overtaget hele området for nogle år siden for at lave hele det her projekt med boliger på Henriksholm. Og som man kan se, så er vi jo kommet langt. Meget af det er færdigt. Stort set alle de byggeretter og byggemuligheder, vi har, er i sving nu. Og vi regner med at blive færdige med de sidste ved udgangen af 2016. Kendetegnet ved, at vi har noget tæt lav, men også nogle store åbne områder. Selve arkitekturen er lidt varierende, men det er i det her område gårdhavehus og rækkehus, hvor vi så designmæssigt er blevet enige om farver og trævalg og så videre. Materialevalg, som skal passe ind i en samlet helhed. Selvfølgelig er der lagt vægt på energien, det kræves jo, og det er jo så lavet efter de nyeste gældende regler, så det er meget velisoleret og gode huse, hvor varmeudgiften er det minimale af, hvad det kan være. Man har noget udearealer, der er gode terrasser til begge sider på alle husene, men så ligger man ud til de her grønne områder, som så bliver passet af Grundejerforeningen. Vi kan se, alle de her rækkehus, de ligger jo med ansigtet lige ud i de grønne områder her. Fantastisk udsigt. Vi kan gå over og kigge i et af vores prøvehuse. Alle ligger jo med udsigten til de her store fredede områder eller grønne områder. Og som sagt, alt syd for her, det er jo Maglemosen, der er fredet. Det synes jeg er kæmpe, kæmpe aktivt, og det er jo også det, folk har lagt vægt på. Vi synes selv, at vi har fået rigtig god respons på, at det er et godt sted at bo, og der er en god stemning, og det er godt for børnene at rende frit. Og så ligger det også centralt. Vi har jo stationen tæt på Vedbæk by, tæt på, og så stadigvæk grønt udenfor. Super at sidde her på sin terrasse og kan kigge ud og har hele solen hele dagen. Jeg synes, vi har haft et fantastisk salgstempo på, og folk er på fra starten og flyttet ind efterhånden, som det er færdigt. Men nu er der så de her knap 10 rækkehus tilbage, hvor de er i spil. Flere af dem ligger alle sammen fantastisk, men dog med forskellige beliggenheder. Så jeg tror, at det var ikke længe før, de er væk, fordi de står lige klar til at rykke ind. Så ja, om man tør vente eller ej. Der kommer i hvert fald ikke flere af dem, det er helt sikkert.